Hej og velkommen til VM set fra Fyn, et program, hvor vi tager håndboldsporten dybt seriøst, og de næste par minutter tager vi fat i aftens VM kvartfinalkamp mellem Danmark og Spanien. Brindenhold, det er jo et møde mellem kæmper, kan man sige, inden for håndboldsporten. Du har selv sagt, at i tidligere udgaver af det her program, at Spanien var favoritter til at tage titlen i år. Det holder du vel fast i, eller hvad? Ja, men heldigvis kan man jo også tage fejl. Altså, der er, som jeg ser det, 5 gode hold i den her turnering. Der er Spanien, som er forsvarende verdensmester. Der er Frankrig, som er forsvarende europamester. Der er Danmark, som har været i 2 finaler. Og tabt til Spanien og Frankrig. Ja, de har faktisk været i 4 finaler i træk. Og så er der Tyskland og Kroatien. Og jeg vil faktisk sige, at både Spanien og Danmark, de er i top 3. Så godt nok er Spanien min favorit til at vinde det hele, men derfor kan de jo godt tabe alligevel. Det kan selv de bedste hold. De to hold, der mødes i aften, er jo i mine øjne to hold, der minder meget om hinanden. Gode kollektiv, står godt i forsvaret og vil rigtig gerne løbe kontra på fløjene. Spanien har 2 giftige fløje på hver side. Rivera på venstrefløjen og Tomas på højrefløjen, som begge har vist sig rigtig scoringssikre og ligger begge på over 80% i procent. Anders Eggert modsat har ligget på omkring 60-65% indtil nu. Det bliver vel blandt andet på fløjen, det skal afgøres. Jamen det bliver over det hele, det skal afgøres, fordi Spanien, de har fremragende folk på alle positioner, altså den bedste, verdens måske bedste stregspiller, Gina Galde, højrebakken, Makeda, synes jeg jo er væsentligt bedre end Danmarks højrebaks. Men målmand betyder også en hel del i det her spil, og målmandspræstationer er jo også tit tæt forbundet med, hvordan dem, der står foran ham, de klarer sig i forsvarsspillet. Og jeg synes, at Danmark er før på målmandsposten. Og så ved jeg godt, at Vargas har den højeste redningsprocent, men det er lidt andre hold, de har mødt i deres kampe. Altså, det er lidt nemmere at stå på mål mod som Janne Kring gjorde mod Saudi-Arabien, end det er at gøre mod Polen. Altså, derfor ligger Janne Kring jo også som 2 på listen over flest redningsprocenter, men der er jo ikke nogen, der ved deres fulde 5 vil sige, at han er bedre end Niklas Landin. Altså. Nej, altså man kan sige, statistikker er jo statistikker, og målmandsposition bliver helt klart afgørende. Niklas Sandin synes vi jo præsterede fantastisk mod Island, og han sluttede med en redningsprocent på 45%, har ellers ligget i turneringen på 25-30%, som jo er meget under vanlig niveau fra Niklas Landin. Men sidste kamp, 45%, vi kan vel kun forvente os, at han holder det niveau og bliver en kæmpe gevinst for Danmark. Jo, men jeg kigger ikke så meget på de procenter. Altså, jeg kigger mere på afgørende redninger, på afgørende tidspunkter og redninger, som man bare ikke forventer, en målmand tager, men som Landin tager. Det gjorde han simpelthen også mod Argentina, selvom det er sådan isoleret set rent faktisk er den kamp, der har betydet, at Danmark har fået den her frygtelig svære VM. Men det kan måske vise sig i den sidste ende at blive en fordel. Altså, det kan jo være, at det er nemmere at slå Spanien i en kvartfinale, end det vil være i en finale. Vi skal blandt andet danskerne skal stå over for et spansk forsvar med 2 stærke herrer på de 2 træer positioner, Mordos og Guardiola. Mordos blev vist kåret til VM's bedste forsvarsspiller i sidste gang, da VM blev afholdt. De danske backs skal vel passe på med at angribe for meget ind over midten, ind over de 2 stærke herrer der. Specielt sådan en som Mads Christiansen, som jo ikke har højt med sig. Han skal vel arbejde lidt mere direkte på sin egen back. Man skal i hvert fald sørge for ikke at miste bolden, fordi så ligger du nede i sin egen målende ret hurtigt. De skal jo bare spille hurtigt, og så skal de
minimere fejl. Altså, Rasmus Lauge, tror jeg, rent faktisk bliver meget, meget vigtig spiller for Danmark, fordi Mikkel Hansen, han måske trækker to mand, så vil det jo automatisk blive lidt plads til de andre, og så kan man jo så håbe, at Rasmus Lauge, han vælger at spille ligesom i EM-semifinalen i 2012, altså, hvor han var en klar afgørende faktor, da Danmark vandt med en, og det kan jo meget vel blive det lige det i aften, tænker jeg. Men man kan også lave noget vildt. Man kan lade Mads Mintz spille højre mark for at prøve noget nyt. Det tror jeg nu ikke sker. Men altså, en spiller, som jo virkelig har grebet chancen, efter han blev indlændet i truppen. Jamen han er sådan en dejlig spiller, der kan spille lidt over det hele. Ikke? Altså lige nu der bliver han jo brugt som special team, kan man sige, i undertal. Hvor man gerne vil have en ekstra bagspiller ind. Og det har løst fint. Og det gode ved ham er jo også, at han også kan dække op. Han kan både dække op, og han kan spille venstre mark, han kan spille playmaker, og jeg tror simpelthen også, at han kan spille højre mark. Altså, det giver bare et andet spil. Jeg tror, at højre fløjen vil er glad for det, fordi så får man lidt flere udspil. Altså, han er bare sådan en spiller, som alle tre elsker, fordi han kan løse mange opgaver. Og så er han bare kommet fantastisk godt fra start i de to kampe, han har spillet, og det skal man da bygge videre på, tænker jeg. Altså, det handler også noget om, hvem der har form lige nu, og det har han i hvert fald. Formen lige nu for Spanien er, at de har vundet 6 kampe i træk. Men det er jo også svært at sige noget om det kommer til at have indflydelse. Selvtiden er sikkert høj på det spanske hold, men omvendt ser jeg jo også en spansk vej til kvartfinalen, som har budt på nogle lidt lette kampe. Altså, de har jo ikke ligesom Danmark været i en gruppe, hvor der har været storhold på samme måde som dem. De har slået Slovenien, de har slået værtsstationen Katar, de har slået Brasilien med et par mål. Mod Katar var de bagud hele kampen og vendte den kun lige med 5 minutter igen, hvor de så endte med, tror jeg, at vinde med 3 mål. Spanien er vel ikke lige så stærke, som de måske var dengang i Spanien til verdensmesterskabet, hvor de vandt sidste gang. Det synes jeg er svært at sige. Altså, jeg synes, de var stærkere på målmandsposten. Selvom jeg godt ved, at Vargas har en redningsprocent på 42. Altså, Sterbæk, han var grum dengang. Han vogtede det mål. Til gengæld har de så fået noget andet. Ikke? Rivera var ikke med dengang. Og jeg skal da lige love for, at han har haft en fantastisk turnering. Han gjorde det onde ved sin fars hold, Qatar, ja, som han jo er træner for. Farmand, som førte Spanien til VM-titlen. Ja. Så der er også sket udskiftning på den post. Jeg synes, det er svært at bedømme Spanien. Altså, de har vel bare kørt den på cruise control. Og det har jo så den fordel, at fordi de har været i den nemme halvdel, så har de måske bedre kunne fordele ressourcerne. Sådan, altså VM er jo langt forløb, så man skulle helst ikke brænde det hele af i den første uge. Altså, ja. De var jo også ude i en 8-delsfinale, hvor de ikke helt blev presset altså af Tunesien, hvor de, som de jo ret beset trumlede ned. Nej, men samtidig har de jo også haft en ekstra hviledag til at restituere, så det bør da være en fordel, tænker jeg. Og de skal også nok være der i aften. De ved sgu godt, hvad det gælder. Det er jo folk, der spiller i topklubber alle sammen. Stammen er fra Barcelona, det er vel et af verdens bedste klubhold, så de er jo fantastisk godt sammenspillet, kan man sige. Ikke? Men altså, man kan jo også sige, at Danmark, kvæg at de har mødt så mange stærke hold, som de videre de har, altså, så er de jo oppe på det der niveau, man skal være for at og med sin stærkeste præstation senest mod Island. Ja, jeg synes jo stadigvæk, at Tysklandskampen var den fedeste, fordi det var en stærkere modstander, ikke? Og det bliver, altså, de bliver lidt det samme måde som mod Tyskland. Altså, bortset fra, at danskerne i hele den her turnering har løftet deres niveau. Så jamen, det kan også være, at det bliver ligesom VM-semifinalen i 2013 mod Kroatien. Der troede de fleste også, at Danmark skulle få tæsk. Og så smadrede de den ret overbevisende. Det tror jeg ikke sker i aften. Altså, jeg tror, det bliver vanvittigt tæt hele vejen. Jeg glæder mig især til at se, hvordan danskerne får dæmmet op for Enterias.
bagspilleren, som har tredje flest assist i turneringen. 25 ligger han på. Han har kun scoret en 10-11 mål. Så målfarlig er han jo ikke på samme måde, som Cornelius er. Men samarbejdet med Aguinaldo Galle på stregen skal danskerne i hvert fald være rigtig, rigtig klar på. Brian, vi skal komme med et bud på aftens resultat. Vil du lægge for? Jamen, nu hænger jeg jo på det der med, at jeg sagde, at Spanien de bliver verdensmester i et tidligere program. Men altså, så nu får du sådan en rigtig helgardering. Hjernen siger Spanien, og hjertet siger Danmark, og så får du den totale helgardering. Jeg tror, det ender uafgjort. Jeg tænkte faktisk også på Uge, at den her kamp kan sagtens ende i forlænget spilletid. Bestemt. De personlige fejl kommer til at afgøre det. Danmark lavede vanvittigt mange personlige fejl dengang i VM-finalen, da de blev tromlet ned med 35-19 i VM-finalen. I en finale, som vi meget gerne vil glemme alle sammen. Men de har spillet siden. De har spillet siden, og de har også slået Spanien i en mellemgruppekamp til EM sidste år. Så revanche har de fået, og jeg tror, de tager yderligere revanche og vinder med et mål Danmark. Sådan ligesom i EM-semifinalen i 2012, hvor Rasmus Lauge spillede sit livs næstbedste landskamp. Det var ordene herfra på gensyn næste gang, og god kamp i aften.